fra bossens sofa. Og jeg tænkte, hvad fanden foregår her? Vi har en guldand. Vi har en guldand. Ikke et guldæg, vel? Men en guldand. Jeg ved ikke, hvor de havde det fra. Men så, da de nu var der, så skulle vi så høre deres single. Jeg kunne godt lide Kims stemme, og så synes jeg, det var rent melodimæssigt. Det var en klasse over det meste af det, jeg har hørt. Det synes jeg, at vi skulle udsende. Pludselig kommer der nogen, som kan lave en kort og klar melodi. Og det faldt jeg for. Jeg tror, den solgte alt i alt 246 eksemplarer. Men jeg var ikke i tvivl om, at det der band havde et eller andet. Altså, jeg var ikke i tvivl om, der skulle ske et eller andet. Men da vi gik i Farvergade og spillede der, og havde lydprøver der om eftermiddagen, hvor vi var alene dernede og så videre, så var der jo også nogen af folkene, der gik og rydde op og gjorde ved. Og de satte jo noget musik på højtaleren, mens de gik rundt og gjorde rent, og hvad de nu gjorde. Og en af de ting, der røg på der jævnligt, var Steppeulvene, hvor Eik Skalø synger på dansk. Og der kunne jeg ligesom se på Kim, at han lyttede efter det der. Han stoppede ligesom op og... Og så sagde det bare... I skal synge på dansk. Simpelthen, man. Det der, man. Det er bare 100 gange federe at synge på det der engelsk, som ikke har været skidt forstand på alligevel. Ja? I kunne lige pludselig høre, at der var en, der mestrede det danske sprog. Tak, vi kan nå det. Vi har brystkarameller ved. De her ord der. I vores trystkarameller ved. Hele det der samsuger, men det gjorde bare, at jeg sagde, at jeg skal synge på dansk, simpelthen, ikke? Det synes herr Beckerlee bestemt ikke, vi skulle med. No. Rock'n'roll is American. Jeg var den, der var overbevist om, at rock'n'roll var en amerikansk kunstform, og at det skulle blive på amerikansk engelsk, og man skulle være tro over for det. Det der danske, det kunne altså ikke bruges til noget, hvis det var for alvor. Franz gav ikke en døjt for det der Kim ville, de der danske tekster og sådan noget. Han synes det var så latterligt. Og der kom de der skænderier altså op på et plan, hvor Bjørn ikke kunne holde det ud. Det endte med, at Bjørn pludselig kom en dag og sagde, at han ville holde op. Og det hang meget sammen med, at han havde det der skønne orkester, Skovsen Ingemann, som han var så glad for. Og hvor der var en helt anden tone. Der var ingen, der skændtes. De var selvfølgelig ikke enige om, at de ville synge dansk. Der havde vi nogle kampe, og jeg var i den ende af fødekæden, hvor som de var afhængige af, for de var så skideglade for at få en pladekontrakt. Så der kunne jeg så ligesom bruge min power til at sige, at det skal altså være på dansk, ikke? Så sagde Franz, okay, vi kan tage op i med mors sommerhus, og så kan vi se, om vi kan lave nogle danske tekster, ikke? Den dag, vi skulle afsted, det kan jeg huske lige så tydeligt. Vi havde en chauffør, der hed Hvide. En lang albino, ikke? Så var Franz ingen steder at finde. Vi sagde, vi skal op til Rørvig til hans sommerhus, og det hele er forberedt, og vi har små madpakker og det hele, ikke? Så kører vi sådan rundt i byen på morfå. Vi har gruppens guitarist Franz Beckerlee i studiet. Og Franz, hvordan står det til i Gasolin? Ja, for øjeblikket står vi uden trommeslager, ikke? Og samtidig er den her single nok den sidste, der sådan kommer med engelsk tekst, ved det, at vi ligesom er ved at lave nye numre med dansk tekst, ikke? Pludselig endnu rundt tårn, så vi fra stå. Jeg ved ikke, hvad der skete nær, det er altså... Hvad skete der med dig der, Frans? Ja, wow. Mekaniksplan. Ingen anden depression eller et andet. Der var jo pinlig tavshed, ikke? Og vi kørte op til Rørby, og det at vide, det er, han skulle altså ikke have noget at hænge ud sammen med os, vel? Fordi Bjørn har lige holdt op, og der var lige resten af en synkeskud. Det var også tre, og det var en rigtig super trip, ikke? Og alle på kant med hinanden, og der var ikke nogen glæde nogen steder, vel? Han sagde bare, jeg kommer og henter ham et par dage. Kørte han igen.
så skal man så til at digte på dansk. Så skal man altså være digter. Og der opstod selvfølgelig nogle vanskeligheder. Så Jønsson sagde, nå, nu skal der fyres op, så var en fejl. Og så fyrede han op, så sveden den drev af sig fra. Han sagde, are you kidding? Are you kidding? Det skal være varmt. Det skal være varmt. Hvorfor fanden skal det være så helvedes varmt, sagde Franz og mig. Det skal være varmt. Skal det, så vi kan lave noget, vi rigtig kan lave nogle tekster. Så på det sin skildrede øjne der. Vi skulle bare lave noget, altså, så der var en tekst, ikke? Men det skulle selvfølgelig ikke være det rene vrøvl, altså, det skulle være ordentligt, ikke? Ikke noget venstreorienteret eller noget af den slags der. Det var ikke det. Det skulle være poesi på den måde, at det levede sin egen verden. Ikke? Og de der sådan, tekst-sessions, vi havde, de var eddermame seje. Det blev meget hurtigt til store filosofiske afhandlinger, når man kan forklare, hvorfor at man synes, at det ene er bedre end det andet i den her linje. Ikke? Jeg tror, der var Jønsson, der sagde poesi. Det er at sige det, man ikke kan sige. Ja, nemlig. Det er det, vi skal sige. Det er det, vi skal sige, det der ikke kan siges. Drop alt den der filosofisnak. Kom med en linje, der dur. Hvad med, da jeg gik ud over Langebro? En tidlig mandag morgen. Ja. Da jeg gik ud over Langebro, hvad så? Jeg havde jo set den der kvinde, der stod og græd. Så møder jeg en, der stod og græd, ikke? Okay. Hvis du tør, så kommer mig. Ja, yeah. Fine, mand. Og den der, den blev sådan hængende, ikke? Mm. Der prøvede vi første gang at synge om vores egen hverdag. Altså synge om de ting, vi så og hørte og oplevede. Og det der var, det var jo, at jeg havde set en dame, der stod og græd på Langebro, eller Knebelsbro. Det var, at vi gik forbi dæmonernes bord daglige. Og det var, at Jønsson havde set en frelserpige eller en vågen opdagen et eller andet sted. Jeg gik forbi. Vi gik forbi dem og hilste på. Så hvis du tør. Så kom det sådan med tilråb, aldrig ubehageligt, vel? Altså altid noget skægt, ikke? Ej, din langhånd, jamen, hvad? Har du fået noget spids i dag, du ved? Skal der have en spids og alt sådan noget? Interesseret for de lidt skæve eksistenser, de der var trådt lidt udenfor. Vi kunne godt identificere os med dem, jeg tror også godt, vi kunne forstå dem. Man var interesseret i den skæbne, hvad der foregår i deres liv. Ikke? Jeg så en kvinde, der løb efter sin mand. Hun havde så skønne. Vi manglede stadigvæk en trommeslager. Bjørn var jo skrevet. Og der havde vi hørt en gut, der lige havde været oppe og spillet et minut eller to eller tre på Bjørns trommer.